Okay, part 3, så det... Par 3. Ja, de der. Ej, det er gavebånd. Glittergavebånd. Glittergavebånd. Okay. Så ej, hvad er det? Er det vatpind? Nå. Yes. Jeg tror det var vatpind. Powderpuffs. Wow. Mangler jeg virkelig. Hvad er det? Det ved jeg ikke, hvad er. Det er det der powder under øjnene. Oh. Ej, var det bare mig, der troede, at det var Michael Jackson, der bare kørte? Det var bare sådan... I always feel Det kan jeg sige. Jeg er lidt Er du? Så er det Kayla. Fuck. 3, 2, 1. Ej. Nej. Det vil jeg gerne have. Det vil jeg gerne. Ej, det vil jeg gerne have haft. Hvad er det der? Det er sådan pynt. Det er så dig. Okay, så er det mig. Nu er det cool. Yeah. Er det mig? Ja. Hvad er det? Det er en katbold. Du har ikke nogen kat, mand. Nej. Ej, Vent lige lidt. Unboxer den lige. Kender du nogen, der har en kat? Ja. Du kan jo give den til dem. Hvem kender jeg? Har en kat. Det ved jeg sgu da ikke. Martina. Martina har en kat, ja. Ja, men jeg tror faktisk, det her skulle da for Lulu. Lad mig lige prøve at se. Martina, hvis der du er derude og ser det her, Så er det kan din kat lege med det her? Ja, bare skriv i kommentarerne. Ja. Okay. Min tur. Okay, så er det Kaylas tur. Ej, den vil jeg. Ja, så der er kulden. Ja. Hvad er det? Det er en negleklip. Ej, hvor er den fin. Ej, hvor er den fin. Det Der er glitter på. wow. Jeg får lige pludselig meget varmt. Ej. Jeg er jo begyndt at lave negle på folk. Så det er jo helt vildt, det her. Måske har jeg brug for den. Så Er det Kaylas tur? Nu stopper du med alle dine... okay, så går den tur. Hun har 2 ting tilbage. Ej, hvad er det? Garn. Ej, Okay, det er faktisk okay. Det er okay. Det kan er man det ikke noget med, at du hækler? Og så har Kayla sådan kun én ting til, 0 ting tilbage, så jeg tager lidt. Sukker! Ej, yeah. Okay, faktisk. Ja, egentlig. Ej. Har du flere ting? Nej, det har jeg ikke. Det var det for nu. Vi ses. Sure.